Goddag, mit navn er Troels Mogens Top, og jeg er professionel lameavler. Jeg elsker lamaer, og de elsker også mig. Det er den forkerte sang. Lad være at spille det lort. Lad være at spille det lort. Lamaer elsker mig. Vi kan godt finde på at spytte, hvis man er for vild. Ja. Det der er med dem, det er, at jeg ud af mit underliv, der laver jeg en speciel duft, der signalerer, at jeg faktisk er en meget farlig kæl, og det gør dem lidt urolige. Fordi mit skridt, det er større end deres. Nu må jeg lige prøve det. Det var mig igen, og ja, vi må bare droppe det for i dag. Altså, det der er med det, det er, at de... Ja. Det er simpelthen, de ikke... Der plejer ikke at være noget problem, men lige i dag, så er de ikke så flinke. Cut her.